har ønsket sig i år med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra vuggestue går, wow, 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 så skal hun hjem og holde fest, og dem, som kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Gid Anna længe leve må, og sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Flot. Nej. Ja, det er flag. Kan du se kagemanden? Ja. Prøv at se alle de lys, Anna. Se alle de lys i kagen. Det er festligt. Jeg tror, du købte dem hen til den her fødselsdag. Man kan se. Jeg synes, de var meget søde. Ja, Anna. Den er. Det er bolle. Så nu skal vi have et stykke kage med. Nu får du brillerne, og så kan far hjælpe dig med at puste lysene ud.